Hejsa alle sammen, og velkommen til Minecraft Survival Let's Play episode 3. I dag skal jeg til at lave den anden etage på min folkeskole, som jeg har bygget herinde. Og så kommer jeg til at lave resten af klasselokalet. Så ja, lad os gå i gang. Så her nu så går jeg i gang med at bygge vinduerne på lokalerne, og så lave en væg rundt om dem. Okay, så har jeg bygget alle lokalerne igen her på anden etage, og bygget dem ind. Nu kommer jeg til at fylde vinduerne. Og så er vinduerne placeret. Og nu går jeg i gang med at bygge en ting. Så nu har jeg taget her, og det hele er lyset op, så der ikke er noget. Okay, nu kommer jeg til at dekorere hver eneste klasselokale. Så er jeg færdig med at dekorere det hele. Ja. Ligesom nede i underetagen, så har jeg bare lavet nogle klasselokaler sådan her. Med blackboards her. I alle siderne her. Bum. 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 Og bum. Og så gangene her, hvor jeg har lavet en trappe ned her. Men vi mangler lige at gøre en sidste ting, hvilket er at lave et stentag herude, fordi det ser helt blokket ud lige nu. Så
Jeg kommer til at lave en lille montage af mig, som bygger taget her, i slutningen af videoen her. Så ja.